Og Thomas Lerke er også en af de spillere, der især i Euro Challenge har været helt fantastisk i nogle kampene. Klasenov til magi, og så får vi kampens første 3 point. Lerke ind til Christoffersen. Rundt om magi, trækker en fejl, og så scorer ikke med. Chris Christoffersen. 2 point og en fejl. Lærke tilbage til Salerts. Med 3 point. Morten Salerts øger bankens forspring til 16-11. Og godt forsvar. Salerts igen. Rigtig sted. Rigtig tidspunkt. Bakker. Lang 2 point forsøg, og den sidder. Meget svært skud. Ja, når han er på bakker, så er han altså rigtig god. Ja. Harris rundt om Brandon Pinn. Magi hen over Kohli og endnu 2 point. Magi dyb træer. Og værsgo endnu en gang. Aaron Magi. 2-2 på træerne i første quarter. Lærke. Og 2 point på pladen. Thomas Lærke og Thomas Johan. Det er det, han gør så godt. Magi til Harris. Og rundt om Nikolaj Iversen. Elegant. Ja, den her backdoor har vi set Harris lade 2 gange nu allerede i kampen. Til Christoffersen, Brandon Penn helt fri. Og så er der 3 point. Brandon Penn. Til Lærke. Rund. Og så får vi 2 point på Thomas Lærke. Og han giver ikke op. Ej, ja, fantastisk. Han får fat i sin egen rebound der. Bakker over for Kuchakin. Ind til Okoli, og så får vi altså Quincy Okoli, der kaster bolden ned i hovedet på Aaron Magi. Sådan. Lærke stopper. 3 point forsøg, og den sidder der. Sådan. Thomas Lærke. 3 point. Okoli skrider på Lærke. Lærke tilbage til Okoli. En lille spin move. Venstre hånd op på pladen. Quincy Okoli. 2 point. Lærke ned i midten, og så får vi Thomas Lærke med et dunk. Og Thomas Johansen. Det her, det er pole position på Bakken Bears i øjeblikket. De ligger rigtig, rigtig godt i svinget. Ja, de vinder nu. Jeg er sikker. Jeg kan ikke forestille mig, at de ikke vinder den her kamp her. Lærke over for Glasunov. Og så tager han rundt om magi forbi Glasunov. Rundt om magi og 2 point på pladen med højre hånd. Iversen. Og han smider den. Lige til Kuchakin. Til Harris. 2 point og en fejl. Og igen, det er de små ting, Thomas. De får ikke brugt skuduret. Og aggressivt i Katrineborg. Forsvar her. Salerts. Rundt over Klynsnikov. Og 2 point. Morten Salerts. Og han har været forrygende i dag, når han har været på banen, Salerts. Bakker ind til Christoffersen. Og så går han op og dunker 2 point i kurven. Og så får vi en timeout til Ural i Katarinenburg. Og så står de op i Valborgskovhallen. Penn stjæler den. Og så får han lov at dunke her. Brandon Penn kaster den ned igennem ringen. Og Bakken bæres altså op med 12 point med minutter 24 tilbage. Og så slutter det hele med Artesian, der scorer 2 point. Så får vi et slutresultat, der hedder, så hedder 92-84. En Bakken Bears sejr, Thomas. Selvom den ikke løber 14 point, så var det en fantastisk, fantastisk sejr for Bakken Bears. Ja, det må man sige. Det var fuldt fortjent. Jeg synes, de spillede en forrygende kamp.